Den sidste tid, den har været hektisk, den har været travl. Og så har jeg opdaget en ting. Det er sådan ligesom om, hver gang vi begynder selv at tage et skridt i en anden retning, så begynder det sådan at rumstere lidt omkring os. Og en af de ting, der har rumsteret for mig, det er, folk omkring mig har på en eller anden måde krævet, at jeg tog stilling, eller at jeg skulle svare beskeder, når det passede dem. Og jeg kom sådan til at tænke på, hvordan vi meget ofte lader os påvirke af vores omgivelser. Når vi møder mennesker, som på en eller anden måde har et værdisæt, og vi selv har et andet, og vi måske ikke helt synes, at de to værdisæt, de matcher, så kan jeg i hvert fald mærke, at der skabes stress i systemet. Og jeg tror, at vi alle sammen, når vi bliver bedre til at lytte lidt til vores krop, at så begynder vi at mærke det. Vi begynder at mærke, når den ikke er helt i balance. Hvad sker der så i kroppen, når vi stresser? Ja, en af de ting, der sker, det er jo blandt andet, at vores blodsukker stiger, og vores søvn bliver dårligere. Mange kan mærke en uro. Jeg kan altid mærke det på min hud i ansigtet specielt. Den bliver mere tør. Jeg bliver mere træt. Og jeg er jo ved nu at skabe et liv med meget mere ro og balance. Meget mere være i kontakt med mig selv. Og meget mere sådan autentisk. Og sådan tilbage til vores rødder. Derfor er man også nogle gange nødt til at træffe nogle valg, hvor man siger, jeg kan ikke være i det her mere, jeg er nødt til at flytte mig. Vi er ikke et match til hinanden længere, og det tror jeg er vigtigt, når man tør at sige det, når man tør at tage de beslutninger. Når det så er sagt, så har jeg jo i den sidste tid også gjort lidt ekstra for at få min krop i balance. Og en af de ting, som jeg bruger, det er blade fra det her magiske træ. I was running through the noise, trying hard to fill the void. Another screen, another day, slowly drifting far away. But the earth still knew my name, even when I lost my way. In the silence of the trees, something woke inside of me. Et fintræ. Der sidder en masse lækre finer på, men det er ikke dem. Prøv at tænke på sådan et blad her. Du kan spise det i en salat. Du kan bruge det sådan, dampe det, ligesom spinat. Du kan lave te af det, og det smager helt fantastisk godt. Det har sådan lidt vanilje over sig på en eller anden måde. Men det, der er magisk ved finblade, det er, at de indeholder en masse polyfenoler, en masse antioxidanter, forskellige mineraler. Og så har de sådan en groundende effekt på hele vores system. Så finblade, det er altså absolut noget, vi skal ty til. Jeg ved, at man godt kan dyrke finer i Danmark på sådan en solvendt terrasse. Og bladene, altså nu, der er jo masser af dem. Tag det fineste, brug dem til salater, i stuvninger. Lav en god kop te. Og så kan du spise finerne, når de er modne. Men det er et af mine go-to, når jeg kan mærke, at livet omkring mig, det rumler lidt. Og når jeg kan mærke, at jeg er nødt til at tage et skridt i en anden retning, så bruger jeg fineblade. Der er masser af andre ting, vi kan gøre. Vi kan sørge for at få masser af grøntsager. Det vi har brug for, det er nogle antioxidanter, det er nogle gode polyfenoler, det er nogle gode af alle de mikronæringsstoffer, som vi får i grøntsager. Det har vi brug for. Så når livet det rumler lidt, så skru op for dine grøntsager, sørg for at få sund protein, sørg for at få din søvn. Kom ud og gå. Altså det der med at komme ud i naturen, mærke vinden, nyde den friske luft, få
dybe indåndinger, så du får frisk luft ned i lungerne. Det er altså utrolig vigtigt. Og en anden ting, der kan skabe rigtig meget ro, det er ved at lade øjet vandre, uden at skal have tanke på noget som helst. Simpelthen bare slippe. Og når man har været presset, så kan man virkelig have brug for det. Og så lige et lille fif. Har du ikke fine træ hjemme på terrassen, og har du ikke fine blade, så kan jeg fortælle dig, at sådan noget som birketræet i Danmark, det har mange af de samme egenskaber. Og der er også birkesaft, og det er jo specielt i foråret, vi kan tappe birkesaft af træerne. Fantastisk sundt, fantastisk lækkert, og det smager sødt og godt. Birkeblade som te er en lille smule mere søde end finbladene er, men de har samme effekt, og de får dig til at grounde, komme lidt tilbage til dine rødder. Og så er det måske bare lidt nemmere på en eller anden måde, når vi er ude i naturen og samler blade til en god te og sætter os. Bare sådan lige at trække vejret dybt. Så kan man lidt nemmere håndtere, når folk omkring sig, de rumsterer. Fordi det er deres issue, det er ikke dit. Og så blev det tid til en kop te. Jeg har bare puttet bladene i min stempelkande, og så hælder jeg kogende vand på. Og så er det bare skænke. Og den kan også drikkes kold. Infinity health